Galleri Beck Fischer er et online-galleri med fokus på kinesisk kunst. Kina er slået igennem på den internationale scene for moderne kunst, og er i dag verdens hurtigst voksende kunstmarked. Beijing 798-distrikt er opstået i nedlagte fabrikker, hvor man stadig ser resterne af gamle maoistiske slagord. I dag er området kendt over hele verden, og her finder man flere hundrede gallerier med moderne international kunst. Galleri Beck Fischer har etableret aftaler med en række kunstnere fra kunstnerklyngerne i Beijing. Det unikke ved aftalerne er, at du både kan købe de originale værker og håndmalede reproduktioner, der males i et begrænset antal. Gå ind på beckfischer.dk og vælg den kunstner og det motiv, du kan lide. Derefter vælger du den størrelse, du vil have, og lægger det i kurven. Maleriet males på bestilling og leveres inden for 4 uger. Besøg os på www.beckfischer.dk og se det store udvalg.